Salme 134 er en kort, lille, enkel salme, som giver anledning til at tale om et specielt udtryk i det gamle testamente, som er fremmed for os, men måske burde være naturligt. Velkommen til endnu en introduktion til en af de bibelske salmer. Jeg er Dr. Paul Petersen, og salme 134 er den sidste af 15 såkaldte valfarts- eller pilgrimssalmer. Den afslutter altså en samling inden for salmernes bog, samlingen fra 120 til 134. Lad os læse. Valfartssang. Pris Herren alle hans tjenere, I som står i Herrens hus nat efter nat. Løft jeres hænder mod helligdommen og velsign eller pris Herren. Herren velsigne dig fra Sion, han som skabte himlen og jorden. Hvis du fulgte med i teksten, ville du opdage, at jeg lavede en talefejl. Og jeg vil ønske, at jeg kunne sige, at det var helt naturligt og bevidst. Det er jo mere naturligt end bevidst, men det er alligevel her, skal man sige, hovedpointen ligger i gennemgangen. For det ord, der er brugt, når der står pris Herren, er nøjagtigt det samme, som er brugt, når Gud opfordres til at velsigne os. Det hebraiske barak er brugt her, ikke det, som vi kender hallel, som vi har i opfordringen halleluja, pris Herren. Med andre ord, her, som i en række andre tekster i det gamle testamente, specielt i salmernes bog, så er velsigne eller prise gensidigt. Gud velsigner os, og vi velsigner ham. Men det kan vi jo ikke rigtig lide at høre. Hvorfor? Og grunden er nok, at vi er kommet til meget let i vores kultur, meget ofte at opfatte det at velsigne som en slags magi. Og så mister vi meningen med det. Så vi kan jo ikke velsigne Gud, vi har ikke noget at give ham. Men at velsigne er at give af det, man har, give gaver. Og forholdet er enkelt og lige til i virkeligheden i salmernes bog. Gud velsigner os ved at give af sin overflod af rigdom, overflod af tilgivelse, nåde. Og vores velsignelse af Gud er vores svar. Og vores svar er ikke de gerninger, vi vinder med. Vores svar kommer til udtryk i den tak, vi bringer ham. Det er, hvad vi har at give. Vores offer er tak, og dermed tjeneste videre til andre. Så der er en gensidighed. Men den gensidighed er ikke noget, hvor vi kommer med vores gerninger som en fortjeneste. Det er, hvor Gud giver os af sin rigdom, og vi svarer med vores lovprisning, vores taknemmelighed. Så når vi så ser på teksten i salmerne, specielt salme 134, så er der her givet en opfordring til hans tjenere, der står i Herrens hus nat efter nat, og det er tænkeligt her direkte talt til præsterne, som gjorde tjeneste, og det er at stå i Herrens hus, er her et udtryk for at stå til tjeneste. Løft jeres hænder behøver så da ikke at være mod helligdommen, men i helligdommen. Og pris Herren. Og så omtales der til sidst, at Gud er den, som skabte himlen og jorden. Det er en tanke, der gennemsyrer hele Bibelen, lige fra den første sætning i første Mosebog. Og det udtrykkes med mange forskellige udsagnsord, og det kan du læse mere om i det materiale, som også er lagt på, eller bliver lagt på hjemmesiden adventistkirken.dk, eller på min egen, paulbirkpetersen.dk. Tak fordi du lyttede med. Og husk, at velsigne Gud betyder ikke, at vi vinder ham ved vores gerninger, men at vi svarer på alt det, han i sin nåde har givet os, ved i taknemmelighed at prise ham for det, han har gjort.
Vi bringer ham vor tak. Tak skal I have for at være med i Jesu navn.